Hej, velkommen til den allerførste video fra min side af i 2016, og velkommen til 2016, var jeg lige ved at sige. Det skal jeg ikke sige, fordi jeg er ikke Jesus eller Gud, eller hvad man nu lige tror på. Jeg tror ikke rigtigt på noget. Men ja, velkommen til den allerførste video i 2016. I dag der bliver det rigtig spændende, hvis man godt kunne tænke sig at blive mig. Og nu sidder jeg måske og tænker, at ham der sidder og snakker til det kamera der, han er lidt arrogant og lidt selvoptaget. Og nej, det er jeg ikke, for det vil jeg ikke være. Hvis der er noget, jeg ikke vil være, så er det arrogant og selvoptaget, fordi jeg vil godt være åben og glad, og det er jeg egentlig også, synes jeg selv. Jeg er også lidt generet. Jeg er meget generet, eller ikke meget, men lidt generet er jeg. Men nå, det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Det, vi skal snakke om, det er simpelthen, hvordan man bliver mig, fordi at her den anden dag, der fik jeg en kommentar på en af mine videoer, hvor der spurgte, Rasmus, hvordan bliver man dig? Og så tænkte jeg lidt, hvordan bliver man egentlig mig? Og så begyndte jeg at skrive nogle forskellige ting ned, og så sad jeg sådan lidt og tænkte, nu tror folk virkelig, jeg er selvoptaget, fordi jeg ligesom laver en guide til, hvordan man bliver mig. Og så jeg simpelthen Troy Sivans video. Og Troy, han har faktisk lige præcis lavet det, som jeg skal lave i dag. Så nu tænker jeg nok, at jeg er en wannabe, og det kan også godt være, at jeg er det. Ej, det er jeg ikke, fordi jeg fik ideen, før jeg så hans video. Jeg søgte bare how to be, og så... Nå, ja, shout out til Troy. Og nu synes jeg bare, vi skal komme i gang. Velkommen til How to be Rasmus Brohave. Det lød virkelig fæsent på dansk. How to be Rasmus Bridgegarden. Den første regel er, at du skal tage mindst 200 billeder, før du er tilfreds med det selfie, du skal til at lægge på Instagram. Fuck. Hvordan fanden skal jeg sidde i hovedet? Du skal være lavere end alle dine venner, og jeg har faktisk kun mig selv som ven, så jeg er lavere end mig selv. Du skal huske at spise sundt hver dag. For at holde formen er det ikke nok bare at spise sundt. Du skal også huske at løbetræne. Og altså, jeg løbetræner også, synes jeg. Jeg starter forfra en gang imellem. Jeg starter forfra hver måned. For at blive mig, så skal du også udrette noget allergi. Du skal blive multiallergiker, fordi at der er virkelig mange ting, jeg ikke kan tåle. Ja, Rasmus, nu skal du høre, der er her en lang liste over alle de ting, du ikke kan tåle. Her har vi blandt andet æbler, pærer, gulerødder, alle former for nødder, icebergsalat, kirsebær, blommer, heste, katte, hunde og i det hele taget alle pelsdyr. Og der er også en lang række andre ting, du ikke kan tåle. Hvad? Tager du pis på mig eller hvad? Du kan ikke tåle noget? Jo, du kan jo godt tåle vand, ikke? Hvad fanden skal jeg bruge vand til? Alle kan sgu da tåle vand. Ja, jo. Sæt 10 alarmer for at komme op om morgenen, også selvom du kommer til at trykke snus på alle sammen, så det faktisk bliver 20 alarmer. Du skal se YouTube-videoer cirka 2 timer om dagen, plus minus, og lidt til, og lidt fra, og måske lidt til igen. Så laver Morten videoer med sin lille søster, altså for at skaffe views. Hvor lamt er det lige? IQ Miller. Den eneste gode video, han har lavet, det er den, hvor jeg er med, og det var fordi, jeg selv klippede. Stupid Ågårds. Altså, hvad er det? En skildpadde? Skildpadde gik hands up, og det. Spørg Kasper, altså, hvad er det? Altså, folk de begyndte at svine mig til, fordi at jeg sagde, han brød klamt. Men jeg var bare ærlig. Og så er der Christine her. Altså, det er blod ud af... Jamen, det er vildt. Altså, der er ikke andet end orange ud over hele hendes kanal, og så lige lidt pizza selvfølgelig, men altså... Det er brunner, hvor så meget for det så griner jeg. Så klæder jeg ud som sådan en mand i kingduk, og så skræmmer jeg folk. Det er sgu da genialt. Du skal være virkelig dårlig til at tegne, og nu skal jeg vise, hvad jeg mener. Okay, nu prøver jeg lige at tegne mig her. Og jeg prøver at lade være med at tegne en tændstiksmand. Det er mig. I en ikke-tændstiksmand. Version. Yes.
når du sidder alene hjemme, og du keder dig lidt, og jamen, du sidder og hører lidt musik på computeren og sådan lidt, så lige pludselig, så kommer det dyngningsnummer på, og så synger du højere, end hvad du nogensinde har gjort før. Hvis folk siger til dig, at du hurtigt bliver fornærmet, og du ikke helt vil indrømme, at du faktisk er fornærmet, så skal du blive fornærmet, fordi at det gør jeg. Nu skal du ikke sidde og blive direkte fornærmet, jo, fordi jeg bliver ikke fornærmet. Lad dig være med at sidde og sige det, prøv at her. Nu skal du fandme ikke sidde der og lege læge, eller hvad fanden det er, du kalder dig en sygeplejerske, eller hvad det er. Prøv at, jeg er overhovedet ikke fornærmet. Jeg er bare irriteret over, jeg ikke kan tåle noget, fordi du sidder og påstår, at du ved alt muligt om min krop. Du ved ikke en skid, mand. Og det er simpelthen alle krav, du overhovedet behøver for at blive Rasmus Brohave. Simpelthen for at blive mig. Yes. Hvis du opfylder alle de krav her, jamen så tillykke med, at du er blevet til en dreng, der snakker til et kamera, og som har allergi, og som er lille, og som ikke har nogen venner. Hvordan bliver jeg jer derude? Det vil jeg godt vide. Skriv det ned i kommentarfeltet. Hvordan bliver jeg dig, der sidder og ser med derude bag skærmen? Det kunne være fedt, hvis jeg kunne blive jer. Så kunne vi blive til hinanden. Alle sammen. Så er vi bare en stor familie. Alle sammen. Det er vi allerede, men altså. Ja. Tusind tak for, at I så med. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så smid et like, så bliver jeg mega glad. Og så ses vi jo i min næste video. Og så skal jeg lige huske at fortælle, at jeg har oprettet en second channel. Jeg har snakket lidt om det før, men nu siger jeg lige igen. Hop ind og subscribe til den, så bliver jeg mega glad. Der er et link ned i beskrivelsen, og på den kanal, der kommer jeg til at uploade en masse fraklip og vlogs og alt sådan noget. Så det er egentlig bare, hvis du vil se endnu mere til mig, sådan lidt mere... Lidt mere ufiltreret, hvis man kan sige det sådan, jamen så gå ind på den kanal. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video, eller på den anden kanal. Vi kan ses på begge kanaler. Ja. Ha! Hvad var det for en lyd? Det var mærkeligt. Nå, vi ses. Tak for at I så med. Ja, det var også mærkeligt.